Hej gutter og gudinder. Jeg laver jo den her kanal baseret på Doctor Who og Doctor Who ting. Så jeg vil bare lige vise jer den her. Min nye skruetrækker. Jeg synes den er fed. Den er 6 tommer lang, kan sige lyde. Og den lyser jo, men den kan desværre ikke åbne døre. Så er der også den her. Det er min Doctor Who jakke, inspireret af den 11. doktor. Så ja. Yeah. Jeg har også et Doctor Who lommeur, eller ja. Det har jeg. Ja, og det var vist det.